Sådan der. Ja, den er der. Den er der. Den er der. Den er der så oppe. Hej alle sammen og endnu en gang velkommen til Turnørd, eller velkommen til Fisk med Naturnørd. Lige præcis, vi skal endnu en gang på fisketur. Her i slutningen af juli måned, der havde jeg nemlig planlagt en tur med nogle andre artsfiskere. Danny, Martin og Michael. Vi skulle op nordpå og se, om vi kunne fange så mange fiskearter som muligt. Nye årsarter. Og mit første spot, det var omkring Randers, hvor jeg skulle gå efter rimte. Yes, denne her. Ja, I kender jo nok mit kortspil Fisk med Naturnørd. Hvis ikke, så kan jeg så finde det ned i kommentarfeltet. Men som sagt, første spot gik jeg efter rimte. Derefter havde jeg planlagt, at jeg skulle mødes med Danny over ved Sæby, hvor jeg skulle gå efter nogle andre arter. Og derefter skulle vi så op til toppen af Jylland, hvor vi mødtes med Martin og Michael, og skulle bare fange så mange fiskearter som overhovedet muligt. Og jeg havde både held med mig og var også lidt uheldig. Sådan går det jo altid. Det her artsfiskeri, det er totalt nyt for mig, men mega spændende, og jeg er totalt hooked på det. Og jeg vil bare lige sige, følg med, fordi I vil se masser af fede fiskearter. Og sidst i videoen, der får jeg også mulighed for at vinde en ret så fed og ret så blød gave eller præmie. Se med. Så jeg kom frem til mit første spot nu her, og jeg har fået videre nogle af de andre artsjæger, de erfarne artsjæger, at her skulle der være gode muligheder for rimte. Og rimte her om sommeren tager man jo på brød på overfladen, så jeg har været i Netto. Fordi det er åbenbart det Netto-brød, der dur. Forhåbentlig har jeg købt den rigtige form for Netto toastbrød. Men jeg vil smide noget toast ud, som flyder ned med åen her, og så forhåbentlig ser man det her rimte komme op og tager det overfladen. Og hvis jeg så ser det, jamen så smækker jeg selvfølgelig en krog på brødet og smider ud, og så forhåbentlig får jeg årets første rimte. Og art nummer 37 for i år. Kryds fingre for mig. Jeg har en lang tur foran mig. Efter det her sted, så skal jeg videre op i Jylland. Så nok snak, lad os så få fange en rimte. Og jeg starter altså bare lige med at smide noget brød ud. For at se, om der er nogen, der går op og tager det. Men der er masser af helt små fisk, du kan se. Sådan helt små. Men jeg skal jo gerne have noget større. Nu skal jeg bare lige holde op med mit brød. Og se, om der er nogen, der kommer op og tager det. Hov. Der var noget hen at pille med noget brød derhen. Sikkert mindre fisk. Så folks, nu har jeg måske fundet nogle fødesøgende rimter. Jeg har stået og forfodet op på broen af, set brød flyde ned. Og omkring 20 meter længere nede her, der kunne jeg se, der var større fisk op at tage brødet. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få min brød dernede af. Så krydser vi fingre for årets første rimte. Sådan der. Ja, den er der. Den er der. Den er der. Den er der så oppe. Ja, tak, mand. Ja! Skal vi lige have landet. Hvor er det genial. Hvor er det genial. Fine rimte kommer her. Faktisk en god en. Skal vi lige holde den ud i grødet her. Ej, der røg grov. Nej. Der røg den af. Nej. Nej, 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 nej. Jeg håber ikke, det var den eneste, der var der. Nej, mand. Nej. Nej, presser jeg den for hårdt. Der var en god rimle. Jeg ryster helt nu. Sådan er mig. Sådan er mig. Vi prøver igen. Nej. Nej. Ej, hvor ærgerligt. Ej, hvor ærgerligt. Den fejtede meget bedre, end jeg troede. Jeg synes, jeg har fået ved, at de ikke fejter. Nej, hvor træls. Jeg kører også med en rimelig lille krog. Men vi prøver igen. Vi prøver igen. Måske er vi heldige, der er en mere. Please, kom nu.
Ej. Det var altså en god emne. Jeg vil skyde på en par kilo. Jeg prøver lige at gå lidt længere henad her, og jeg måske kan stå lidt bedre. Sådan noget nøje, mand. Jeg tror desværre, at den skræmte alle sine venner. Nu har jeg trottet igennem, som man kalder det her, med brød i overfladen. En 15-20 gange. Ingenting. Jeg havde den. Sådan er møg. Kom så og rimme det. Det er det sidste chance, så skal jeg simpelthen videre. Så må jeg prøve at rimme en anden gang. Sådan er møg. Æv. Jeg havde chancen. Tabte den. Nå. Så jeg kom frem til næste spot nu her. Det er Sæbyhavn. Og der er en million mennesker heroppe. Altså turister og lystfiskere. Helt vildt. Så jeg kører altså lige på GoPro. Bare lige for ikke at fylde for meget. Fordi der er sindssygt mange mennesker. Men jeg har to targetarter her. Sidst jeg var her, der var jeg jo stensikker på, for jeg tog op for at fange en savgylde. Så fik jeg en op og tænkte, det er savgylden. Det var jo bjerggylden. Så første måler, det er savgylden. Og så håber jeg også på at få villing. Og hvis jeg er heldig, måske en fæsing. Men nok snakken. Lad os få grej klar og komme i gang. Nå, lad os få fundet Danny. Han sidder her og venter. Og han er allerede på både savgylde og villing op, så de skal nok være der. Hvor står der kaffe? Derhenne. Nå, var der endnu en, eller hvad? Ja, for to med, mens du er væk. Nå. Jeg har to lige under her, der for den første, eller hvad? Nå, jamen så... Jamen, du kan bare tage min. Hvis du lader villingen først, så bare kast af. Så får du først kast. Jamen, har du sindssygt kaffe. Jeg kan lige kaste 5 meter ud, og så stramme op. Der er havn på det. Der er ikke mere havn på det der. De snupper det helt. Bare lige kast. Max 10 meter derude, og så bare stramme op, så der er vanvittigt mange villinger. Bare stramme op, og så trækker jeg over lige. Så får du villingen med dig. Nå, så bare... Ja, ja. Der er vanvittigt. Det er næsten lige før, det er for mig. Jeg kunne ikke fiske derinde. Det gik ikke så godt. Kunne ikke lade ligge, eller hvad? Ja, du bare lader den. Prøv at stoppe op. Ja. Så. De er ikke store, men det er en art af en art. Som Danny siger, de er ikke store, en art af en art. Prøv lige at se her. Hvis I kan høre noget. Første villing her. Så har vi min første villing her. En meget lille en, men det er en villing. Sådan. Ja, ud med den igen. Ja, så bare lige et gylde andet imellem. Jeg er næsten sikker. Det var ikke lang tid, så får du savgylde på det. Jeg er sikker på. Bare et stykke på. Ja. Så gælder det savgylde. Den han siger bare lige ned her. Så mærker vi lige efter her. Der var ellers hug. Der var den. Så? Nej, det var en havkorose. Rolig. Havkorose. Forkert art. Så. Der var den. Yes. Der var den. Prøv lige at se her. Denne gang var det savgylde og ikke bærgylde. Fantastisk, mand.
Prøv lige at se, hvor flot savgyld det er. Vanvittigt flot, mand. Og det tog 5 minutter at få savgyld og villing. Lad os få den ud igen. Ja. Super for fin her. Det er bare flot. De er så flot, de savgyld. Skal vi lige se, om vi lige kan op en mere? Ja, godt det. Bare lige hurtigt. Jeg tror, at man skal efter med kold lidt. Prøv at sælge dem der. Der er mange dernede. Ej, ej, vi skal lige have med kold, Danny. Hold da kæft, man. Skal vi lige have... Ja, er det bare med en blink på? Det er bare til den, du har der. Det er, jeg tror også, jo, det er blink. Tror jeg, kan man den her bare? Ja, prøv bare, hvis du vil sige det. Det tror jeg godt, du vil fange den på. Så er det for at få det for at gå skidt. Nu er der lige pludselig bare fuld af makraler rundt om os. Så vi skal lige prøve på den her lille bitte stang her. Ja, så er der en. Så er der en her. Den her lille børnestang her, men wow. Var det også på? Ja. Åh, men... Der er ikke en spand, I kan kaste ned, eller... Hvor godt den kan holde det. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan den her stang her. Vi kan prøve den her, hvis det er. Det går lige der. Wow. Prøv at være lidt nu. Ja. Nå! Det er ikke noget, vi kan få det her oppe. Og man skal tage fat i lin. Ja. Det må bare være det. Sådan. Så var der det var tre arter på 10 minutter. Så var der bare makrel her, mand. Ja tak, mand. Tre arter på ingen tid. Det er godt, det er fandme fint. Det var sjovt på den lille stang, der. Ja, det var så fint. Jeg kan godt tænke mig fem på, vil jeg sige det. Hold da fast. Ja. Og det var godt, der bare tog at kaste ud med det samme. Det var bare, man skulle være, at ja. Nu kunne man se. Så er de bare væk igen, men lige så kom de selv på vejret. Se om nogen lige har en dasker lige. Der er en, der har her, den kan jeg lige låne. Så mangler du i princippet bare fjersækken nu. Ja. Så var der en krald her. Minitun. Mega fedt. Den her hiver den ene savgyld op efter den anden. Så har vi forladt Sæby. Der var lige rigeligt med mennesker. Og så er vi taget til toppen af Jylland nu. Helt oppe i toppen. Og det var her, jeg fik en sortfils sammen med Daniel, som sidder her. Og vi har også fået følgeskab af Michael nu her, en anden arts her. Og Daniel han sagde, skal vi ikke lige prøve hurtigt lige at se, om sortfilsen er hjemme? Der er i hvert fald en havkarus hjemme, kan jeg se. Daniel han vil gå og fiske i hulerne her efter et eller andet spændende. Jeg vil prøve ud i det blå efter fjæsing. Den mangler nemlig i år. Og med de tre arter, jeg lige fik i Sæby, villing, savgylde og makrel, så er jeg jo på 39 arter i år. Så den næste, det er jo nummer 40. Kom så! Inden jeg overhovedet når for krogen i vand, så har Michael altså eller andet nu her. Ja, det er en god. Det er kun... Ah, det er en torsk. Det er en torsk, for det er en torsk, han har fået her. Hvis han er meget rød, så kender jeg en fra sidste gang, jeg var heroppe. Kan I huske den? Det er den, der tømmer ryggen ned over mig. Det kunne det meget godt ligne den der. Nej, det er den nok ikke. Nå. Se om jeg kan få en fjæsen her. Prøv at vi lige gå lidt længere indad. Se om vi kan finde en fjæsing derinde. Det er jo sådan nogle sten her, vi render rundt på. Så vi kan finde et godt sted at komme ned her. Her kan jeg da lige prøve lidt. Her kan man få komme ned der.
Men så er der også i hvert fald en rigtig god hule hernede der. Ja. Og det er meget sjovt at tænke på, at jeg står her og fisker efter fjæsing. Og lige rundt om hjørnet, der er der badegæster. Og fjæsing er en giftig fisk. Men forhåbentlig så træder de ikke på den. Ellers så mærker de det. Lidt længere ude, der står der en masse og fisker makraller. Men den har jeg jo lige fået. Så nu er det jo en ny art, det gælder. Jeg er meget spændt på i nat. Det har jeg ikke engang fortalt jer endnu. Det skal I høre senere. Der skal vi for alvor fisk. Men mere om det senere. Så har vi lige rykket os lidt nu her. Og jeg skulle lige have noget aftensmad i mellemtiden. Så tog jeg Michael lige et par mørksej her. Så lad os da lige se. Om jeg har gået kunsten efter. Eller noget. Helt andet. Ej, det var lupen, mand. Sådan, mand. Jeg vil lige tage et billede af dig. Ej, nej, er det? Er det en lupe? Ja, det er sgu. Hvor delen da. Det er den, jeg gerne vil have. Stærkt, mand. Nu fik jeg den lille lupe her. Fedt. Nu har han noget der. Er der noget? Så har Daniel landet igen nu her. Han har lige kørt på bunden. Bundtakken med børstorm. Lad os se, hvad han hiver op. Det var en havkaruse. Han fik lige en fin lupe før. Så en kan jeg godt lige have. Han manglede i år. Og nu stjæler han spot. Over hans takkel. Ja, skal vi lige gå over til sortvælsen over i det hul derovre? Så er der noget her. Kom så med en lupe eller en mørksøj. Kom så. Det er en af delen, det kan jeg mærke på, så må den mod en fighter på dig. Og så satte den sig. For delen. For delen der, ikke også? Ja, det er de små kroge der. Ej. Det er de små kroge der. De er gode at feste, men... Nå, de er hernede. Bare prøv igen. Så kører vi lidt løs af broms. Det er meget løs. Jeg tåler ikke flere mistede fisk i dag. Men nu ved jeg, det virker det her. Det er dernede. Bare fortsæt. Ej, det er helt tydeligt at mærke, at det ikke var havkarose. Ja, jeg kan ikke udelukke torsk. Så har Michael noget derovre der. Eller hvad? Det der... Og en ising. En ising og en hvad? Villing? En villing og en ising. To arter. Det er nok. Nok så er det, at det skal sgu nok gå i aften. Ja, det siger det. Fik den? Det er en hårvare. Er det en hårvare? Ej, hvor vild. Den skal jeg lige over se. Nu har Danny simpelthen lige fanget et hårvare. Altså, hvad sker der lige for det, mand? Den har jeg aldrig set før. Ej, der er fedt. Kæft, den er flot. Kan vi lige få den der med over der? Hop. Sådan der. Der er den helt perfekt. Nå, folkens. Det var første etape af min fisketur heroppe nordpå. Nu begynder anden etape. Eller det vil sige, den må I se i næste video. Husk at kigge med. Vi skal nemlig ud med den båd der ud og fisk hele natten ude på flakket.
Nøjelbød spændende. Vi ses i næste video. Det var altså alt for den her fisketur. Ja, I så nok. Jeg var både uheldig, men også heldig. Ja, det er ikke altid let, det der med fiskeri. Det er nogle gange, så vil fisken bare ikke blive hængende på krogen. Sådan er det. Men nu venter natten, og det var en spændende tur. Ud på flakket. Jeg har aldrig været der før. Natfiskeri. Også noget, de andre ikke rigtig havde prøvet før. Det var virkelig et forsøg. Se med ind længe. Det var en spændende nat. Men som sagt, en af jer kunne vinde en fed præmie. Og det var en blød præmie. Nu skal I bare se her. Da-da! Yes! En stor, fed Arbor og Bamse her. Sponsoreret af Korsholm. Ja, jeg fik lige lukket en enkelt lille præmie mere ud af dem. Hvis I vil vinde denne her store fiskebamse af en Arbor, søens vigtigste fisk, så skal I simpelthen bare gætte på, hvor mange nye årsarter fanger jeg i den her video, hvor jeg er ude på flakket om natten. Tænk godt om og skriv jeres bud ned i kommentarfeltet. Og jeg trækker en vinder blandt alle, der har gættet rigtigt her om en uges tid. Så tænk godt om, hvor mange nye årsarter tror I, jeg fanger på flakket den her kuttertur, som I ser inden længe. Og den heldige vinder til den her arborfisk hjem til. Tak til Korsholm for præmien, og selvfølgelig tak til de andre artsfiskere, som hjalp mig på turen. Mega fedt, altså. Og tak til alle jer, der kigger med. Og glæd jer inden længe, så ser I en video, hvor jeg er på flakket om natten og fisker i dybet. Mega spændende. Vi ses. Kan I have det?